Maria, først og fremmest tillykke med sejren i dag. Ja, tak. Hvordan oplever du kampen inde på banen? Jamen, først og fremmest er det jo mega dejligt at vinde over FCK. Jeg oplever egentlig sådan en meget intens kamp. Sådan hårdt i duellerne. Lidt rodet her til slut. Men selvfølgelig en fed kamp, fordi vi ender med at trække det længste strå. Jamen, hvordan føles det at skulle være med og deltage i sådan en intens som kamp, som også er en topkamp, og så foran næsten 500 tilskuere? Hvordan føles det? Jamen, det er fuldstændig fremragende. Det er jo her, at fodbold det ligesom er sjovest. Så det var, jeg vil sige, det var lidt magisk sådan, at komme her, og der var tilskuere. Det er vi ikke vant til så meget, men det var bare mega, mega fedt. Og så er det selvfølgelig fedt at vinde. Ja, hvordan oplevede du, intensiteten og tempoet i kampen? Fordi det var jo lidt noget andet, end hvad I har været vant til, eller hvordan? Ja, jeg kan mærke sådan syren til slut i kampen. Jeg kan godt mærke, at det har været en hård kamp. Og man kan også godt mærke, at det er lidt mere intens, fordi det er 1 mod 2, så der er noget på spil her. Og så tror jeg bare, at der har været, sagt med ydmyghed, så har der været sådan lidt bygget op en stemning om, at FCK, de kommer til at ende med at føre den her liga. Og lige pludselig så er vi faktisk med, og vi gør det mega godt, og jeg synes sgu, det er fuldt fortjent, at vi vinder i dag. Ja, fordi I er jo gået noget under radaren i forhold til mange andre medier og sådan noget. Ja. For jeg husker jo tydeligt din holdkammerat Louise Rossager, hendes indlæg på LinkedIn i forbindelse med en artikel, der var, hvor hun kalder den for silden og hegn. Ja. Og nu kan man så sige, nu var det silden, der bed fra, eller bed hegn i dag. Ja. Men hvordan har I oplevet optakten til den her kamp her? Hvordan har det mundet ud i det? Jeg tror bare, vi har oplevet flere gange, sådan mediedækningen har været, at det hele tiden er FCK, og vi er bare gået lidt under radaren. Og så, jeg ved egentlig ikke hvorfor, fordi vi har haft nogle ret gode resultater og været med hele vejen. Men det er jo nok fordi, i bund og grund, vi er jo lidt en amatørklub, og vi er ikke sådan en stor navn, som FCK nu er. Og der bliver jo storsatset her, og man kan både se det på mediedækning, de har kontrakter, de har en kæmpe stab, og så kommer vi fra Aarhus, som er lidt nummer 2 hold i Aarhus. Så det er jo bare noget helt andet, og det er nok i og for sig naturligt nok, at ASA er jo ikke sådan landskendt, men forhåbentligvis kan vi blive sat lidt mere på landkortet nu. Ja, fordi nu I lidt over til at spille med om oprykningsspillet til A-ligaen her til foråret. Mm-hmm. Tror du, jeres præstation i dag og generelt her i foråret, eller efteråret hedder det jo, tror du, det kan få de lokale medier til at få mere øjnene op for jer, sådan så det er kun AGF, AGF's kvinder, som de dækker? Det er et meget godt spørgsmål. Jeg vil da opfordre til at komme og støtte og bakke op, fordi jeg synes, vi spiller noget godt fodbold. Og jeg synes egentlig også bare, at vi bliver bedre og bedre for hver kamp. Så jeg synes, det er et kig værd, men det skal jeg selvfølgelig ikke afgøre. Men hvordan, op til sådan en kamp her, hvordan forbereder du dig mentalt til sådan en topkamp som i dag? Ja, det var endnu et godt spørgsmål. Hvad gør jeg? Jeg har jo spillet fodbold længe nu. Jeg er 28 år og har efterhånden haft rigtig mange kampe. Jeg prøver selvfølgelig spise godt dagen inden og komme tidligt nok i seng. Og så prøver jeg faktisk bare ikke nogle gange at tænke for meget over det, så der ikke er for mange sådan nerver. For mig der skal det skal være let, og det skal være sjovt. Så synes jeg spiller bedst. Og hvordan ser du holdets udvikling? Jeg ved, at nogle af dine holdkammerater var inde i podcasten i tirsdags i vores A-liga, hvor de havde fokus på netop denne kamp her, og det spændende kapløb, der var om første og andenpladsen i B-ligaen. Men hvordan ser du dit holds jeres udvikling som hold fra da I startede i efteråret og så frem til nu? Jamen, markant forbedring.
der jeg synes, der er allerstørst forskel, det er faktisk, når vi begynder at bruge vores udskiftninger. Det er ikke fordi, der er noget, der falder i niveau. Jeg synes virkelig, vi har et pissegodt sådan kollektivt. Så der synes jeg, at vi bare har en helt vildt god, sådan bred trup. Og der kan man godt sige, at vi er blevet forstærket fra efteråret. Jamen, ved du hvad, jeg kan se, at du står sådan småfryser lidt, så jeg vil lade dig gå ind og fejre det sammen med resten af holdkammeraterne. Endnu en gang tillykke med sejren, og held og lykke i resten af sæsonen. Tusind tak.